Altså mig og Lavi går hjem hos hende. Altså sådan, ved rundkørslen hedder det. Fordi mig og Lavi var sådan... Lune, hun er bare lidt, hun løber lige der. Jeg kan ikke engang filme hende. Hun løber lige der. Man kan ikke lige sådan helt se det. Hun løber der. Hun er lidt langt væk. Lad os løbe lidt tættere på. Hun er lige der. Kig, Lula, hun løber med. Ja. Lula spiser bare et. Eller kig. Nu løber hun væk. Luna! Luna, kom! Luna! Luna! Nu hører du efter, mand. Ja, så virkelig. Fordi Luna, hun er bare sådan... Jeg er allerede kommet på rundkreds. Det er en rundkreds. Det er en rundkørsel. Det er ikke en mini. Okay, Luna, hun prøver bare at gå en anden vej. Nova. Ja, vi filmer lige Luna resten af vejen. Luna! Se, hun er lidt... Ja. Hun er virkelig glad, så ja.